skal byste et eller andet. Hej, jeg hedder Aske, og det her er min makker Jesper. Han er holdleder og træner på hans søns fodboldhold, og han synes, det er meget besværligt at være kasser. Ja. En skal være den. Jeg ser 3 hovedpiner i den her kasserrolle. Indkræsning af penge. Det synes jeg er et problem. 2. Betroet med større pengebeløb, synes jeg kræver en vis transparens. Dem, der er kommet med dem, må også godt vide, hvordan de er brugt. 3. Jeg bruger for meget tid i et regneark og på tværs af platform for at holde styr på det her. Jeg vil hellere være træner. Så derfor har vi lavet en app, der hedder OpenPay. Og i appen, der går du bare ind og opretter din konto, og så inviterer du hele fællesskabet. Og lige så snart du begynder at samle penge ind, så sørger appen for at sende reminders ud til alle dem, der ikke har betalt, og du skal ikke gøre mere. Og herinde, der kan alle folk også se i fuld transparens, hvordan pengene bliver brugt, og det skaber bare tryghed for alle. Er det ikke smart? Vi er pisse stoked. Tjek appen ud i dag. Den hedder OpenPay.